Det næste stykke tid har du mulighed for at opleve, hvordan det er for dig, og nyde at være fuldstændig afslappet, mens du sidder eller ligger her i en for dig behagelig stilling. Du kan vælge at justere din siddende eller liggende stilling, så det bliver den bedste stilling for dig til at slappe dybt af, ligesom du også kan vælge, hvor dybt du vil slappe af i alle dele af din krop, mens du gør det. Du kan begynde at slappe af ved at lukke øjnene, hvis du ikke allerede har gjort det, og være opmærksom på, hvordan det er at være dig i dette øjeblik. Hvilke tanker og følelser, som i dette øjeblik passerer igennem dig. Måske er der bestemte billeder, du ser for dit indre blik, eller ting, du siger til dig selv. Bestemte følelser, eller stemninger, der er i dig lige nu. Og lige meget hvilke tanker eller stemninger der er, kan du give slip. Lad dem passere igennem dig, som de selv vil. Hvis du koncentrerer dig om, hvad der sker i dig, og du bliver opmærksom på dit åndedræt. Opmærksom på, hvordan brystkassen hæver og sænker sig, hurtigt eller langsomt. I det tempo, der er rigtigt for dig, mens du bliver opmærksom på dette øjeblik. Lige nu. Opmærksom på temperaturen i din krop og uden for din krop. Hvordan din krop føles mod underlaget under dig. Hele kontaktfladen mellem din krop og underlaget under kroppen. Og hvis der skulle være bekymringer eller andre tanker, så er du i stand til at give slip på dem nu, fordi du har givet dig selv fri i denne tid afspændingen var, og fordi du har masser af tid senere til at beskæftige dig med de tanker, hvis du ønsker det. Og du kan give slip på dem nu, og give dig selv ro og fred. Det kan være, at du bliver opmærksom på, at dit åndedræt har ændret sig. Måske bliver det dybere og mere afslappet, for hver eneste gang du trækker vejret ind og giver slip på luften igen. Tag nu en dyb og langsom indånding. Hold luften inden et kort øjeblik. Og giv slip på luften igen. Tag i dit eget tempo nogle dybe åndedrag. Og for hvert åndedrag kan du falde dybere ind i dig selv. Dybere ind. Og tænk, hvis du kan genkalde dig den mest behagelige følelse af at være afslappet i alle dele af din krop og dit sind. Måske kan du huske en bestemt situation eller et tidspunkt, hvor du oplevede, at du var behagelig afslappet. Eller måske kan du ikke bevidst huske, hvornår du sidst oplever denne dybe afslappelse. Men det kan være, at der på det tidspunkt var et bestemt område af din krop, som er helt afslappet. Og du kan tillade dig at føle følelsen af behagelig afslappelse nu. Og opleve, hvordan afslappelsen fra dette sted spreder sig i din krop. Hele kroppen. Og nu kan du lægge mærke til, hvordan hele kroppen føles anderledes. Og det kan du lade være et tegn på, at din krop slapper dybere af. Du kan give slip på eventuelle spændinger i hver del af kroppen for hver udånding. Og blive mere afslappet og tage en ny livskraft ind i kroppen på hver indånding. Så tillad nu din opmærksomhed og følelsen af behagelig afslappelse at fylde først dit hoved, som hvis afslappelsen kommer ovenfra
og blidt spreder sig ud i alle dele af dit hoved, både det indre og det ydre, og endda lidt ud for hovedet. Og lad afslappelsen i dit eget tempo gå dybere ned i din krop. Vær opmærksom på halsen, og mærk her afslappelsen fylder din hals indefra og ud, og endda lidt ud over huden. Alle muskler i din hals bliver afslappet, ligesom dine skuldre. Og opmærksomheden og afslappelsen afspænder alle muskler her. Og videre ned ad din ryg. Opmærksomheden og afslappelsen spreder sig om til maven, din brystkasse og dit underliv på en sådan måde, at du kun kan slappe alle muskler af her nu, fordi du er opmærksom på dem. Giv dig et øjeblik tid til at mærke, hvor afslappet du bliver ved at være opmærksom på hele dette område. For hver udånding kan du give slip på spændinger og tage ny livskraft ind i din krop og dit sind for hver indånding, mens du nu lader afslappelsen brede sig ud i dine arme. Hele vejen ud i armene, videre ud i dine hænder og fingre, ud i hver enkelt finger. Måske bliver du opmærksom på en stille, behagelig fornemmelse i dine hænder og fingre, når det nu slapper dybere af. Du kan registrere, om der er en lille forskel på, hvordan du lige nu oplever højre og venstre hånd. Måske har det, du nu giver hænderne dig opmærksomhed, ændret oplevelsen af dem en lille smule. Måske er der en blid prikken i den ene eller begge hænder. Måske føles det koldere eller varmere. Måske føles den ene lidt forskellig fra den anden. Tungere eller lettere. Lidt højere oppe eller lidt længere ned. Større eller mindre. Det kan være, at den ene hånd er lidt mere afspændt end den anden. Og lige meget, hvordan du lige nu oplever dine hænder, så bare registrer fornemmelsen i dine hænder, og lad det bringe dig dybere ind i en dyb, rolig tilstand, mens du tillader afslappelsen at sprede sig ud i benene, hele vejen ned gennem benene. Og også her afslappe alle muskler i dine ben, så benene er fyldt af en afslappelse, da der når lidt uden for huden. Og lad afslappelsen og opmærksomheden flyde ned i fødderne, og helt ud i hver eneste tå, så hele din krop nu er dybt afslappet. Nu kan du mærke hele din krop under et, og lægge mærke til, hvordan du har det lige nu, og hvor godt det føles. Tillad dig at være her et øjeblik.
Om et øjeblik er det tid til at tage denne afslappede tilstand med dig, i det du igen vender opmærksomheden udad og vender tilbage til en helt vågen opmærksomhed på dine omgivelser. Hver gang du når den afslappede tilstand, hver gang du laver den afspænding, lærer du at slappe dybere af og lærer denne afslappede tilstand at kende, så du let kan genkalde dig den, når du ønsker det, på de tidspunkter, det er bedst for dig. Hvis du nu bliver opmærksom på dine omgivelser, kan du blive mere og mere vågen og udadvendt, og derved blive mere opmærksom på lydene omkring dig, og begynder at lade dig nyde følelsen af at strække kroppen, som efter en lur, og du kan begynde at bevæge kroppen lidt, mens du finder en blid behagelig måde at åbne øjnene på. Og mens du begynder at se dig omkring, kan du vågne helt op, føle dig udhvilet og klar til dine næste opgaver. Giv dig tid til at vågne helt op i dit eget tempo, og at blive fuldstændig vågen og opmærksom, mens du bevarer afslappelsen og roen inden i dig, i det du ved, du altid kan vende tilbage til den, når du ønsker det.